Mennesker passer ikke sammen. Især ikke mig. Jeg passer kun sammen med én. Og det er Tommy. Du ved godt, hvor meget jeg elsker dig, ikke? Det er meget, ikke? Vi kan lide alle de samme ting. Er du okay, ven? Gør det ondt? Undtagen fodbold. Lige i krydset. Au. Eller det her Steve. Steve, this is my niece. Eller Steve er fra Holland. Hvad laver han her? Han prøver at tage min bedste ven fra mig, og det skal han få betalt. Du bliver nødt til at gå all in. Alt det, Tommy hader, hvis du gerne vil skille dig af med Steve. Bacon. Flæsk, pandekager. Grønt hår. Rigtig godt. Og puttemaskinen. Skål for prutte, Steve. I krig og kærlighed er alt tilladt. Jeg holder skansen. And it's always here. Hurtigere!